længe har du røget? Jeg har røget cirka 3 år nu. Hvornår røg du din første cigaret? Min første cigaret røg jeg, da jeg var 11 år gammel cirka. Ryger du ved siden af nogen, der ikke bryder sig om det? Altså hvis jeg står offentlige steder, og jeg tænder en smøg, og folk de siger, vil du ikke godt gå væk, eller jeg har ikke lyst til, at du skal ryge her, så slukker jeg min cigaret med det samme. Fordi jeg vil selv, hvis jeg ikke røg, og de så gør på mig, så vil det også være respektløst på en eller anden måde, ikke? Har du lyst til at stoppe? Ja, og så alligevel så ikke helt, fordi altså, hvis jeg skal koncentrere mig længere sigt ad gangen, så ryger jeg altid inden, fordi ellers så glipper min koncentration efter en kort periode. Har du prøvet at rygestop, hvis ja, hvor længe? Ja, det har jeg faktisk sidste år til jul, og det holdt jeg i 3 måneder. Hvad synes du om, at alle bare smider deres skodder? Det er respektløst, men det kommer også meget ind på, hvor det er henne, fordi hvis du har travlt eller et andet, så har du selvfølgelig lige tid til lige at slukke den, og så lige smide den i en skraldespand. Det har du ikke. Men hvis det er det der hjemme og sådan noget, så er det totalt respektløst. Specielt hjemme hos mig, fordi så ved jeg, at det ikke er mig, der kommer til at samle dem op. Så mine venner derhjemme, de bliver sgu også bedt om at smide i skraldespanden. Hvad siger din familie til, at du ryger? Det er de ikke så glade for, men de kan ikke rigtig gøre så meget ved det. Min mor nogle gange sidder der og stortudet derhjemme på grund af det. Fordi hun er bange for, at en eller anden dag, så dør jeg af det. Og ja, sandsynligheden er der jo også, men det er jo ikke fordi, jeg krasser af her om 2 uger. Ryger du indenfor, når du er hjemme? Jeg ryger nogle gange ud af vinduet, hvis det har været meget koldt, eller det har regnet eller et eller andet, men ellers så nej, rygning det foregår ikke inde i hjemmet hos os. Tænker du nogensinde på, hvordan dine lunger ser ud? Jeg tænkte lidt på det en gang, fordi min lille kusine kom over til mig, og ryger du stadigvæk? Og jamen, det gjorde jeg. Jamen, så har du helt sorte lunger. Så ej, det tror jeg altså ikke, jeg har endnu. Dog ikke. Har dit helbred reageret på det? Ja, på en måde. Inden jeg røg, jeg spiller rigtig meget håndbold, så kunne jeg sagtens holde en uges pause, nu kunne mærke det, men det gør jeg sgu ikke mere. Så når jeg kommer tilbage der på håndboldbanen, så er mine lunger, og de er fuldstændig. Tænker du nogensinde på de konsekvenser, der er ved at være ryger, sygdomme, kortere levetid? Ja, det gør jeg, fordi at, jeg tænker, hvis det er, jeg fortsætter med at ryge, indtil jeg bliver 65 år gammel, så ved jeg det godt, så tror jeg ikke, at jeg har det så godt med, og så tror jeg godt, at jeg vil presse af i en tidlig alder. Hvad har du tænkt dig med rygning på længere sigt? Jeg tænker, at jeg stopper her til august, fordi der skal jeg på efterskole, og så eventuelt måske gøre det i weekenderne, hvis jeg savner det for meget, eller det bliver svært at holde. Men der må man ikke ryge, så der bliver jeg ligesom nødt til det, ikke? Hvor længe har du røget? Jeg har røget i snart 25 år. Og hvornår røg du din første cigaret? Altså min første cigaret prøvede jeg at ryge, da jeg var 14-15 år eller sådan noget. Men jeg begyndte først at ryge sådan fast, da jeg var 20. Ryger du sådan nogen, der ikke bryder sig om det? Ej, altså jeg prøver så vidt muligt at tage hensyn til mine omgivelser. Hvis der er nogen, der ikke bryder sig om det, så går jeg væk. Eller venter med at ryge. Har du lyst til at stoppe? Ja, det har jeg faktisk. Der har jeg tit lyst til. Ja. Har du prøvet at ryge stop? Ja, altså jeg har faktisk haft en periode på næsten 1 år, hvor jeg ikke har røget. Og det var ikke et rygestopkursus eller noget, det var bare af egen vilje, jeg sagde, nu stopper jeg. Og det gjorde jeg faktisk fra dag til dag, og holdt det næsten 1 år. Og så gik det galt til noget fest, og så havde jeg et par smøger tilbage i parken, og fik røget dem, og så var jeg sådan set tilbage i sporet igen, desværre. Hvad synes du om, at alle bare smider deres skodder? Altså det synes jeg er noget svineri. Jeg tænker, man kan godt lige slukke cigaretten, og så bare putte skåret i en skraldespand, eller ned i parken igen, eller et eller andet. Jeg synes typisk set, det er noget svineri, at der ligger skåret over det hele. Hvad siger din familie til, du ryger? Altså, min kone ryger ikke. Det gør mine børn selv sagt jo heller ikke. De er ikke specielt glade for det. Jeg hører tit, specielt fra mine børn, om ikke jeg snart skal holde op med at ryge. Ja. Ryger du indenfor, når du er hjemme? Nej, det gør jeg ikke. Aldrig. Der er totalt rygeforbud i vores hus. Tænker du nogensinde på, hvordan dine lunger ser ud nu? Ja, det gør jeg faktisk. Det er nok ikke noget kønssyn, tænker jeg. Nej. Har dit helbred reageret på det?
Det synes jeg jo egentlig, ikke. Jeg er stadigvæk i god form, og jeg har løbet forskellige maratonløb, selvom jeg har røget. Jeg kan måske mærke det lidt, nogle gange hvis jeg har røget alt for meget, så kan jeg mærke lidt på min vejrtrækning faktisk, at det måske ikke er så skide meget. Tænker du nogensinde på de konsekvenser, der er ved at ryge, sygdom og kortere levetid? Ja, det gør jeg faktisk. Jeg har nogle familiemedlemmer, der faktisk er døde af cancer i forbindelse med rygning, så ja, jeg tænker faktisk i perioder rigtig meget over det. Det er bare ikke rigtig... Det virker jo mange gange som om, at man skal have nærmest dødsstød af lægen. Altså, hvis ikke du holder op, så dør du. Det virker næsten som om, man skal derud for, at man egentlig gør det. Men jeg tænker faktisk ret meget over det. Det gør jeg. Mere end jeg egentlig vil indrømme. Ja. Tak fordi, at du havde tid til at få interviewet. Det var så lidt.